Ja. Hej. Hej. Skål! Skål! Også det. Skål. Nu er vi nået så langt, at... ja, det er også bare noget, vi skal. Vi skal nu, allerede nu, til midtvejs evaluering af vores revy. lave nogle skemaer til jer og tage dem med, så vi måske 10-12 stykker kunne deltage, men der var bare lang købe ved kopimaskinen. Det kan være, hvis overheden fungerer, ja, den fungerer, så gør man det bare på den gamle måde. Ja, Sol, nu er det sådan, at jeg egentlig som selve revymedlem ikke må stå for evalueringen. Men er der en af jer, der gider? Ja, det er fint, det er fint. Jeg gør det bare selv. Vi sætter sådan 3 minutter af det. Skål! Ja, skål. Første. Lever din nuværende promille op til dine forventninger på dette tidspunkt? Som et ja, fordi hvis nej, så vil det bare være ærgerligt. Det er revyministeriet, der står for det, så vi kan faktisk ikke gøre så meget. Næste, hvordan har forholdet mellem varebesøg og pauser fungeret? Jeg kan ikke dine der med noget. Hvad siger du? Jeg kan mærke, at vi ikke lige kan nå konsensus her. Så vi tager den bare senere. Næste. Hvordan har forholdet været mellem dårlige jokes fra revymedlemmer og fulde publikumstilråb? Det står ikke lige til forhandling. Så det var dårligt. Det snakker vi om senere i varen, okay? Spørgsmålet til dig. Har det faglige niveau været for højt? Om det faglige niveau har været for højt? Jeg forstår ikke et ord. Andre? Højere! Godt! Hvis ikke vil alle revyens medlemmer selvfølgelig også undskylde på forhånd, men det lyder jo godt. Okay, føler du som det sidste spørgsmål, at revyens skuespillere har brugt relevante begreber, som for eksempel øl, vulva og hårdmusik? Er spørgsmålet forstået? Meget godt, meget godt. Hej, synes I, der har været nok i det her? Ja. Okay. Godt. Den er så grej.
efter alle hver den korrekte klageblanket, der kan findes et sted på KU-net, der skal afleveres indledende i tre eksemplarer, underskrevet af relevant vejleder og fagleder. Du kan forvente svar inden for de næste 3 årtier. Tak for samarbejdet.